Tag lige et øjeblik til at sætte dig behageligt til ret. Uanset om du sidder eller ligger ned, så begynd at indstille dine tanker på at slappe af. Det er ikke vigtigt, hvor meget du slapper af lige nu. Det vigtige er, at dine tanker begynder at finde ro fra hverdagens stress og jag, og at du langsomt tillader at rette dit fokus indad. Bare træk vejret. Giv slip. Og slap af. Det er godt fra tid til anden at finde en tid til en anden form for koncentration, som går dybere indad og længere væk fra de ting, der er omkring dig. Og for at give dine tanker lov til at være mere afslappet, er det nemmeste at finde en ting, du kan rette din opmærksomhed imod. Det kan være den pulserende lyd i baggrunden eller min stemme, som langsomt skyller ind over dine tanker. Du tænker og sænker dig dybere ind i din bevidsthed. Hvis du har lyst, kan du forestille dig et pengeskab eller en bankboks, hvor du kan begynde at lægge alle dine bekymringer fra dig. Så de ligger sikkert gemt derinde. Du kan altid komme tilbage og hente dem, hvis du har brug for dem. Eller du kan lade dem ligge. Og bare begynde at slappe af. Træk vejret. Giv slip. Og slap af. Og langsomt lad dine tanker begynde at vandre. For der er ikke noget, du behøver at tænke på lige nu. Bare begynd at fornemme kroppen. Afslappethed. Måske kan du finde det sted på kroppen, som er allermest afslappet lige nu. Og så bare begynd at holde dit fokus på den her kvalitet af afslappethed. Og ro. Lad den sprede sig dybere. Mere intensivt. Så når du får et afslappet, roligt, indadvendt fokus. For når dine tanker begynder at slappe af, når du bare lader dem løbe, uden at skulle tænke på noget specielt, så begynder kroppen at slappe af. Den her form for indadrettet koncentration. Er der nogen, der kalder for at gå i trance? Og jeg ved ikke, hvordan det føles at gå i trance for dig. Det eneste, jeg ved, er, at din underbevidsthed har evnen til at føre dig dybere og længere ind i dig selv, så når du får adgang til nogle af sindets gemte ressourcer. Bare træk vejret. Giv slip. Og slap af. Jo mere du begynder at lukke af for de ydre stimuli, bare lytter til min stemme eller lyden i baggrund, og lad alt andet være ligegyldigt, lige meget. Jo mere intensivt
vil du opleve. Den indre, rolig, form for afslappet fokus. Det er måske som om, at du har fundet vejen hen til hovedafbryderen. Og når dine tanker vender sig til at blive mere afslappet, så påvirker det kroppen. Kroppen begynder at frigive hormoner, signalstof. Der sætter gang i de processer. Der langsomt heler og bygger op. Sådan er der en lille celle. Hver en blodår, hver muskel, fra toppen af dit hoved og ned til spidsen af dine tær. Søger tilbage mod en naturlig balance. Så bare tillad dig selv at gå et niveau dybere. Helt ned. Du er afslappet. Herinde i dig, du finder et sted, som er sikkert og trygt. Herinde i dig, kan du finde et sted, som er sikkert og trygt. Så træk vejret og giv slip. Og lad afslappetheden fylde hele din krop, hele dit sind og hele din sjæl. Du er afslappet. For hver gang du går ind i
i den her dybe tilstand, så er det som om du opbygger en skal, et panser omkring dit sind, så når du bliver stærkere til at modstå bedre til at kontrollere. Dine tanker. Er bare tanker. I virkeligheden er de slet ikke virkelige. De er bare muligheder for virkelighed. Og du er ikke ansvarlig for dine tanker. Så bare giv slip. Og lad dem løbe som en hest på en eng en dejlig sommerdag. Vinden der blæser. Følelsen af at være fri. Træk vejret. Giv slip. Og slap af. Begynd at vente til tanken om, at du skal tilbage. Og mens du gør dig klar til at komme tilbage mod virkeligheden på den anden side af de lukkede øjenlåg, så bare tag det med dig, at du bliver stærkere. Du har kontrol. Du skal bare give slip. Og jo mere du giver slip på dine tanker, jo større kontrol vil du få. Så langsomt giv dig selv lov til at mærke din krop. Måske kan du begynde at bevæge på dine fødder og dine hænder. Jeg vil tælle fra 1 til 3 på 3, så vil jeg bede dig om at være tilbage og føle dig frisk og veludvilet. Føl dig mere afslappet, end du har følt i lang tid. 1. Vend dig til tanken om, at du skal komme tilbage. Den ro, du har fundet, den er der ingen, der kan tage fra dig. 2. Og fordi du ved, at du har ro og afslappethed inden i dig, så vil du altid kunne vende tilbage til det her sted. Og for hver gang du gør det, så vil det blive mere naturligt. 3. Hvad skulle komme tilbage og begynde at røre på kroppen og åbne øjnene og føle dig frisk og veludvilet og bare nyd den tilstand, du har haft, og den vil være med dig resten af dagen, som sådan ligesom et glimt i øjet eller en ro inde i dig et sted. Så værsgo og have en god og fantastisk dag.